Man kan jo sige, at den måde, de opererer på, det er jo med trusler og vold og alvorlig kriminalitet. Det er udnyttelse af svage personer. De nytter sig af, at der er nogen, der er svage og ligger under for pres, dummebøde og så videre, ikke? Så presser de nogen til at begå kriminalitet for dem. Og det er jo det hele rocker-bandemiljøet er bygget op på. Det er jo økonomi, en ulovlig økonomi, der er baseret på, at der er nogen, der er blevet presset ud i at gøre nogle ting, der er ulovlige. Altså bande-rocker, de ernærer sig ved kriminel virksomhed. Så det må i høj grad siges at være et problem for samfundet, ikke specielt for politiet. Vi er bare til at løse samfundets problemer i den henseende. Så rockerbanderne er jo aktive mere end nogensinde før. Der er en kæmpe omsætning af narkotika. Hvis vi ikke arbejder med det, jamen så er der jo frit spil. Så det er helt sikkert så berettiger det til at man afsætter ressourcer til det. Nu arbejder hunden allerede. Hun ligger og scanner rummet. Så hvis vi kommer ind i en lejlighed, og vi starter med at dække hunden af, så begynder man lidt at scanne. Så mange gange så vil den faktisk løbe direkte over til det, hvor narkotikaen den er. Og det er et samarbejde mellem hunden og jeg. Så jeg kan jo se, hvor den søgte det nederste. Nu skal jeg måske lige hjælpe den til, at den også kan komme op og søge det øverste. Så jeg holder øje med, hvor har den søgt og hvor har den ikke søgt. Så når den selv melder, at den er færdig, så kan jeg lige prøve at få den til at søge de steder, hvor den måske ikke har fået søgt. Det var flot. Dygtig hunde. Så skal den have en belønning.